at sætte op og kigge på. Værsgo. Vi går i gang med en optagelse. Lyd. Lyd klar. Kamera. Kamera klar. Annoncering. Scene 5, indstilling 3, take 1. Jeg er tonemester, det vil sige, at jeg skal stå for al lyden, når vi optager og i postproduktionen. Det er faktisk meget fedt. Du er aktiv deltager på sættet. Du skal ikke sådan lave noget, du skal ikke sådan koncentrere dig. I forhold til mange andre roller, hvor der er mange meget store perioder, hvor du ikke rigtig laver noget. Yes. Stort bord der. Jeg skal lige. Hvad er sølte? Jamen, vi har lige optaget en scene til, og det gik super godt. Ja, vi arbejder lidt over tid, men det er sådan set fint, at jeg tror, vi kan tænde over det hele. Altså, det var fint. Det var super godt. Så det vil sige, at du bliver rigtig glad for at give det der pizza, ikke? Ja, nu. Men det har vi jo snakket om. Ja. Den her scene har vi ude en del. Godt. Kom væk. Men jeg er scripter. Og det er ligesom mig, der skal sørge for, at der ikke er nogen fejl i forhold til, hvis man skal klippe det. For eksempel, hvis vores lille pige her, hun har sat dit hår til den anden side. Så er det måske lige vigtigt, at jeg griber ind og siger, det skal lige til den anden side igen, fordi det er den ene side. Så. Og så er jeg også klipper, hvilket indebærer, at det er jo faktisk mig, der sætter det sidste fodspor på filmen. Det er mig, der sørger for. Eller det er mig, der ligesom bestemmer, hvilken stil det skal være, faktisk. Ja, der har han jo også, og han har været vildt serie. Det er bandelederen. Meget manipulerende, ser jeg ham som i hvert fald. Ham, der ligesom styrer showet og lokker vores hovedperson ind i en lille fælde. Jeg havde egentlig lovet mig selv, at jeg ville stoppe med at lave gratis arbejde, men lige i det her tilfælde, der tænker jeg egentlig, at rollen lød rigtig, rigtig fed, og at det måske man lige skal overveje nogle gange, om det er pengene, eller hvorfor hvad det er, man gør det. Men lige det her tilfælde, der tænker, det lyder som et projekt, så jeg tænker, ja, det gør vi. Prøv lige at tage en styrke på først. Okay. Ja. Det her, det var jo en kærkommen mulighed for at få huset gjort rent. Måske, hvis du kan spare sådan nogle huller der op og male os. Ja, det burde jeg gøre, altså. Ja. Ja, så hvad er det for en metode, du bruger der? Jamen, jeg kalder den tape, pen og polo. Jeg kom med nogle gode argumenter for, at vi skulle vælge mit hus som location. Nu kan du ikke lige tage de her billedrammer? Jeg finder lige en klud. Men skal det filmes? Hvad? Skal det filmes? Altså nej, det er jo detaljen, der tæller. Det vil bare give en fed feeling her, ikke? Kom så! Tak. Jeg er produktionsleder, og det betyder, at jeg skal sørge for, at hele holdet har det godt og købe ind, og ja. Hvis der er problemer, så skal jeg løse dem. Selvfølgelig, jeg har glædet mig for sindssygt til den her scene. Sådan, det er jo stort set den største scene i filmen. Så når jeg er bange for, at jeg rammer ham tværtimod. Jeg vil hellere. Er lyd klar? Lyd klar. Kamera kører. Er du tænkt? Scene 14, indstilling 2, take 1. Værsgo. Videoptagelse af krop falder ned af trappe, take 2. Værsgo. Jeg var location manager. Og det indebærer så, at i pre-production så finder jeg alle de lokationer, vi kommer til at filme i. Hvilket selvfølgelig er en meget vigtig rolle, for alt kamera, alt lys og alt lyd kommer til at afhænge af, hvad for en lokation vi kommer til at bruge. Det tror jeg vil være optimalt. Adam. Ja, så du træffer det. Godt. Ja.
That's a wrap, we're done. Sådan. Oh shit, that's a wrap. Sådan arbejde. Glem nu tid og sted. Kom nu og dans med. Glem nu bare de problemer. Vi er ramt af dansefeber. Ja. Du behøver ikke din sko hos Ko Fernando. Ja. Kom ud på gulvet, hvor vi lever. Vi er ramt af dansefeber. Dun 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 dun. Så dans og dans, hvis du danser kan. Yeah. Dun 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 dun. Prøv lige at finde noget på den der. Dun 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 dun. Rammer floor til din fest. Lægger damer ned, som jeg gør det bedst. Komak alger, der er ingen, der kan stoppe mig. For at springe på det gulv og lave helikopter. Dans, dans, det er flot, ja. I forhold til dig er jeg John Travolta. Indse straks, at mine moves skal du ikke nå, når I up floor. Er det mig, folk kigger på? Jeg er ko, jeg er sej. Er du lige så god som mig? Nej, men lige meget, når vi danser. Bare du giver den gas uden grænser.